Vi skal tale om syre og baser. Ups. Og vi har allerede stiftet bekendtskab med en del forskellige syre og baser fra hverdagen. F.eks. citronsyre i citroner og soda, natriumkarbonat som en base, som man bruger som rengøringsmiddel. Men nu skal vi kigge lidt nærmere på, hvad der sådan rent kemisk set gør syre til syre og baser til baser. Det eneste, vi har fundet af lige nu, det er, at vi har fået delt dem op i nogle kategorier. Vi brugte en rødkålsindikator, en indikator, som kan fortælle en, om noget er en syre eller noget er en base. Hvor vi havde, at rødkålsindikatoren, den gav en blå opløsning, når opløsningen var neutral. Altså hverken var en syre eller en base. Hvis det var en syre, vi havde med at gøre, stærk syre, så blev opløsningen fuldstændig rød. Var det en stærk base, har vi den anden ende af skalaen, så blev opløsningen gul. I fyldte så f.eks. citronsaft, eller eddike, eller soda, eller hvad det nu var i sodavand ned i den her rødkålsindikator, og så kunne I ellers placere dem her i løbet sådan imellem i på skalaen her, alt efter hvor enten basisken var, eller hvor surt det var. Det var en kvalitativ undersøgelse, som det hedder. Vi målte ikke, hvor meget syre eller base der var i. Vi så bare, at det var enten en syre eller en base. Det I så også gjorde, det var faktisk målte pH. Og pH, det kommer vi tilbage til meget mere om, hvad det er. Men det I fandt ud af var, at pH for den neutrale opløsning var 7. For syren her, der var pH 0. Og for basen var pH 14. Og det var altså i yderområderne. Så det allermest basiske har en pH 14. Og det allersureste har en pH på 0. Og så alt imellem 0 og 7, det er altså surt. Og alt imellem 7 og 14, det er basisk. Så I kunne så finde ud af, at citron det lå sådan her i midten her. Og soda lå sådan herude. Og blå sådan en grønlig farve. En blanding imellem blå og gul. Hvor citron det gav mere sådan en lyserød farve. Blanding imellem rød og blå. Men nu skal vi kigge lidt nærmere på kemisk set. Hvorfor er citroner sure, og hvorfor er soda basisk? Og det er en af grundene til, at vi ved det. Det er faktisk en dansker, der fandt på det. Rosa. Kan jeg lige skrue hen til ham. Har han et billede af ham? Her er han. Det er Johannes Brøndsted. En rigtig dygtig mand. Rips. Ham kan man ikke tegne ovenpå. Så Johannes Brøndsted. Og Johannes Brøndsted, han har simpelthen fundet ud af, hvad der gør en syre til en syre og en base til en base. Så hvis nu starter med at skrive syre her, rips. Så Brøndsted, han har defineret og fundet ud af, at det der gør en syre til en syre, det er, at en syre er et stof, der kan afgive en hydron. Så en syre kan afgive en hydron. Hvad er en hydron? En hydron, det er en hydrogenion. Så altså et hydrogenatom, der har afgivet en elektron, sådan så den får en positiv ladning. Hydrogenion er en hydron. Så en syre er altså stof, der kan afgive en H+ion. Så hvis nu vi tager basen, skriver det lige gult, bare fordi det var det, den udslag den gav. Nede i opløsningen, hvis vi så tager en base. En base er et stof, der kan optage en hydron. Det er stadigvæk en H+ her. Så en base optager en hydron. Okay, så
det var Brøndsted, der fandt ud af det. Brøndsteds definition af syre, og det er også det, vi skal bruge igennem gymnasiet her. Så vil jeg lige starte med at give et eksempel på en syre. Det kunne for eksempel være saltsyre. Saltsyre, det var faktisk det, jeg hældte i yderst i skalaen. Det, der gav det helt en røde, meget røde farve i rødkålsindikatoren, det var saltsyre. Og saltsyre har den kemiske formel HCl, hydrogenklorid. Og Brøndsted siger, at en syre afgiver en hydron. Så det, der sker, er, at vi får H+ og Cl-. Så denne her hydron her, den bliver altså afgivet, og tilbage har vi Cl-klorid. Denne her klorid, den kalder vi saltsyres syrerest. Det er ligesom den rest, der er tilbage, efter at hydronen er blevet afgivet. Lad os tage et andet eksempel. Lad os kigge på en base. Og der kunne vi fx kigge på ammoniak. Det er også noget, man kan finde hjemme i køkkenskabet. Ammoniak. Ammoniak har den kemiske formel NH3. Det er ammoniak. Og den kan altså, ifølge Brøndsted, det er en base, optage en hydron. Så vi lægger lige en hydron til her. Og hvad får vi så? Denne her, den hopper ind og sætter sig der. Og så får vi ammoniumionen. Kan vi skrive her. Det her, det hedder en ammoniumion. Det var altså et eksempel på en syre, som afgiver en hydron, og en base, der optager en hydron. Så lad os lige kigge lidt nærmere på noget, som vi bruger hele tiden. Vand. Vand har nemlig den sjove egenskab, at vand faktisk både kan optage og afgive hydroner. Så vi kan skrive op, vand, det bliver så først, da vi den afgive en hydron, og tilbage har vi så OH-. Så det ene H, der er to H'er herover, det ene H er blevet smidt med en ion her, så har vi OH- tilbage. Og vi kan se, at ladningen går op. Vi har ikke nogen ladning herover, men her har vi 1 plus og 1 minus, så det hele passer godt sammen. Så her fungerer vand altså som en syre. Men vand kan også fungere som base. Så vand kan altså optage en H+. Og det vi så får ud af det, det er H3O+. Så denne her proton er altså hoppet ind her. Og så får vi denne her ion, som hedder oxoniumionen. Meget vigtig ion, oxoniumion. H3O+. Og det er faktisk virkelig smart. Her der kan vand, har vand så opført sig som en base. Så altså afhængig af i hvilken hvilke omstændigheder vand er i, så kan vand enten opføre sig som en syre eller som en base. Og det er altså rigtig, rigtig smart. Fordi de her reaktioner heroppe kan ikke bare fungere sådan helt alene. Da saltsyre begynder ikke bare at afgive en H+, og ammonium begynder ikke bare at optage en H+. Der skal altid ske et bytte. Så hvis der er en H+, der bliver afgivet, så er der også en H+, der skal optages et andet sted. Og det kalder vi for en syre-base-reaktion. Der skal altså ske både et optag af en hydron og en afgivelse af den. Så vi har en syre-base-reaktion. Syre-base-reaktion. Der skal både ske en afgivelse og en optagelse af H+-ioner. Det er smart, at vi så har vand, som kan fungere både som syre og som en base. Fordi hvis vi så opløser en syre i noget vand, så vil vand opføre sig som en base. Og hvis vi opløser en base i noget vand,
så vil vand så opføre sig som en syre, sådan så vi har en syre-base-reaktion mellem en syre og en base, syre eller en base og noget vand. Jeg kan lige give et eksempel på det. Vi kunne for eksempel tage kulsyre. Kulsyre er det, der er i sodavand. Tager jeg bliver med den blå her, kulsyre. Kulsyre har denne formel. Det her, det er kulsyre, kan vi skrive. Og når kulsyre reagerer med vand, så fordi det er en syre, kulsyre, så vil den altså afgive en proton til vand. Så hvordan ser det ud? Jeg kan skrive kulsyre plus vand. Denne her vil afgive en, så vi ender med, at vand opfører sig som en base, som heroppe, og producerer derfor en oxoniumion. Og tilbage har vi så hydrogenkarbonat. Så den har smidt et H, der er kun et H tilbage. Og så kommer der et minus på. Og det her, det er så kulsyres syrerest. Du skal måske lige huske at sige heroppe, at heroppe der er hydroxidionen. Det er vands syrerest. Det er det, der er tilbage efter, at vandet har smidt en hydron. Men hernede er det altså hydrogenkarbonat, der er, der skal man lige se, der er kulsyres syrerest. Men I vil lægge mærke til, at der er jo faktisk stadig en hydrogen tilbage. Så hvis vi lige blander lidt mere, hvis vi tager hydrogenkarbonat plus vand, så kan den faktisk smide endnu en hydron og give den til vand. Så vi får igen oxoniumionen, og så tilbage, der har vi karbonationen her, som så er hydrogenkarbonats syrerest, den her. Fordi kulsyre har to protoner, og den altså kan afgive to protoner, så kaldes det for en divalent syre. Ups, divalent syre. Kulsyre her, fordi den kan afgive først en proton i første trin. Så når den har afgivet alle dem, så kan den gå over til andet trin og begynde at afgive de sidste plusser. Faktisk så er det ikke helt korrekt, det jeg har skrevet her. Egentlig bør denne pil her, den kan jeg lige viske ud, ikke være en pil, men derimod en harpun. Og harpunen her, den angiver, at det altså ikke er alle kulsyremolekylerne, der reagerer med vand og laver oxonium og hydrogenkarbonat. Det er kun nogle af dem. Så pilen viser ligesom, at den ikke er fuldt reageret, denne her reaktion. Ellers så skulle man have en helt enkel pil. Og det her, det er altså fordi, det er en svag syre. Så svage syre, de afgiver ikke alle deres protoner til vandet. Men derimod kun nogle af dem. Og så har man harpunen her, som viser det. Det var det for nu. Vi tales ved om nogle flere ting senere. Men her var en lille intro til Brønsted, syre og baser. Heroppe. Brønsted, syre og baser. Vi har syre, et stof, der kan afgive en hydron, og en base, et stof, der kan optage en hydron. Det sagde ham her, seje Brønsted.